Hvor der er plads til alle ved et bord. Så det enten så sætter vi sgu i naturen, eller ellers har vi et par stærkmænd, der kan sætte 2 bord bænksæt sammen. ja, hvis vi kan finde det. Ja, Det er jo det. vi kan finde det. Ja. Hvad her er det? Okay. Det er Strynø kald, det derude, det er Strynø. Ja. Og så ligger Marstal der. Ja. Og halen, Risting Hale, det er lige på den anden side af den lille grønne, lige frem der. Okay, det stikker ikke sådan voldsomt langt ud. Nej, i det forhold gør det til, ikke. Og så okay. kommer Langholm og Sandholm derude. Ja. Altså, det er sådan nogle...